Lad os se på følgende opgave. Vi sætter 5.000 kroner i banken til 2% per år. Hvor længe skal vi vente, før de er vokset til 8.000 kroner? Den opgave kan løses med renteformlen. Og vores begyndelseskapital K0, det er de 5.000 kroner. Og vores slutkapital, det er de 8.000 kroner. Og rentefoden er 2% per år, altså 0,02. Fremskrivningsfaktoren, rentefoden plus 1, det er altså 1,02. Og antallet af terminer, det er den ukendte størrelse. Vi vil gerne vide, hvor mange år det tager, før 5.000 kroner er vokset til 8.000 kroner. Så lad os skrive renteformlen op. Kn er lige med K0 gange fremskrivningsfaktoren opløftet i potensen n. Så vi indsætter de størrelser, vi kender. Kn, det er altså 8.000 kroner. Begyndelseskapitalen, det er de 5.000 kroner. Fremskrivningsfaktoren er 1,02. Og antallet af terminer, det er vores ubekendte n. Så nu skal vi altså løse den her ligning, hvor den ubekendte er n. Den her ligning er en eksponentiel ligning, fordi den ubekendte størrelse står som eksponent. Og det kræver nogle lidt andre værktøjer end så vanligt. Men lad os gå i gang med at isolere n. Det første vi kan gøre, det er, at vi kan dividere med 5.000, fordi så forsvinder de 5.000 herover fra højre side. Så jeg dividerer på begge sider med 5.000. Og når jeg dividerer med 5.000 her på højre side, så forsvinder de, og tilbage står 1,02 opløftet i n. Så kan jeg lige regne ud 8.000 divideret med 5.000. Det er 1,6. 1,6 er lige med 1,02 opløftet i n. Så holder vi lige en lille pause her fra ligningen og kigger lige på det værktøj, vi skal bruge. Det nye værktøj. Det er nemlig logaritmefunktionerne. Ganske kort, logaritmen til et tal. For eksempel logaritmen til 100. Det er 2. Og det er det fordi, at 10 opløftet i 2 er lig med 100. Så logaritmen til et tal, det er altså det tal, som 10 skal opløftes i for at give tallet. Vi kan lige tage et eksempel mere. Logaritmen til 50 er lig med, der må jeg så lige konsultere min lommeregner. Der er på alle lommeregner er der en logaritmetast, som man bare trykker logaritme og så 50. Og logaritmen til 50, det er 1,6987, og så er der nogle flere decimaler, men lad os nu bare tage dem der. Og hvis man så prøver efter og siger, okay, det må jo så betyde, at 10 opløftet til potensen 1,6987, det giver 50. Eller i hvert fald giver det et tal meget tæt på 50. Vi har jo lige afrundet tallet lidt her. Så det er i meget korte træk, hvad logaritme er. Og den skal vi så bruge nu. Og det, den egenskab ved logaritmer, som vi vil udnytte, den er som følger, at logaritmen til en potens, altså logaritmen til noget, som kan skrives som a i x'te, det kan omskrives til eksponenten gange med logaritmen til grundtallet. Så vi kan altså hive eksponenten ud foran logaritmen som en faktor.
Så det er lige præcis den her egenskab på logaritmer, som vi vil udnytte. Så nu kan vi fortsætte med vores ligning herovre. Så jeg tager logaritmen på begge sider, det vil sige, at jeg tager logaritmen til venstre siden, 1,6, og jeg tager logaritmen til højre siden, som var 1,02 opløftet i n. Og når bare man gør det samme på begge sider af lighedstegnet, så er alting jo lovligt i forhold til ligningsløsning. Så det er helt lovligt at gøre det. Og nu udnytter jeg så regnereglen herover, at logaritmen til en potens kan omskrives til eksponenten gange med logaritmen til grundtallet. Fordi det, der står herover på højre side, det er jo lige præcis logaritmen til en potens. Eksponenten hedder n i det her tilfælde, så det er altså n gange med logaritmen til 1,02. Sådan. Og venstre siden er uændret. Logaritmen til 1,6. Sådan. Så det var altså den der regneregel, vi brugte for at komme det sidste stykke vej. Og nu ser det jo meget lettere ud, fordi nu vores ubekendte, den står ikke længere oppe i eksponenten, men det er bare en almindelig faktor. Så nu står der et tal. Hvis man spørger sin lommeregner, kan man jo finde ud af, hvad logaritmen til 1,6 er. Men det er bare et tal skrevet på en sjov måde. Et tal er lige med n gange et andet tal. Og når vi nu skal isolere n, så skal vi altså bare dividere på begge sider med det her tal. Logaritmen til 1,02. Så det gør vi lige. Så der står altså logaritmen til 1,6. Det skal divideres med logaritmen til 1,02. Og når jeg dividerer med logaritmen til 1,02 over på højre side, ja, så går den jo ud med det gange logaritme til 1,02, der stod i forvejen. Så jeg står bare tilbage med mit n. Nu er n altså isoleret, og jeg kan taste denne her brøk på lommeregneren. Og gør man det, så finder man, at n er lige med 23,73 afrundet. Og det betyder altså, at vi skal vente i næsten 24 år, før 5.000 kroner er vokset til 8.000 kroner, hvis banken giver 2% i rente per år. Jeg kan lige vise, hvordan man kan kontrollere sit facit. Det kan måske være meget interessant at vide, hvordan man gør det. Vi kan jo simpelthen sætte denne her værdi af n ind heroppe og se, om 5.000 gange 1,02 opløftet i den værdi, vi har fundet for n, altså 23,73, om det virkelig giver 8.000. Og hvis man taster det ind, som det står her, så får man 7.999,3. Og det er jo stort set 8.000. Grunden til, at vi ikke får præcis 8.000, det er, at vi har regnet med en afrundet værdi for n. Så den er god nok. Så sådan kan man løse opgaver med renteformlen, hvor det er antallet af terminer, der er ubekendt.